Og velkommen til Vibekes 5 minutter, som altid handler om et eller andet med ADHD og autisme. Og i dag vil jeg bare fortælle om en lejr, jeg lige har været på. Den hed Sommeroase. Og den består i, at et sted mellem 4.000 og 6.000 mennesker, de slår deres campingvogn eller telt eller noget, hvad de nu slår op, på en kæmpe stor plads. Og så er de der en uge med en hel masse møder i nogle store telte. Og der selvfølgelig er en hel masse lyd og larm i. Når man samler så mange mennesker, så samler man jo også en masse børn med ADHD, autisme og mange andre ting. Og på den her lejr havde de lavet en form for inklusion, som virkelig, virkelig tiltalte både mig og min yngste søn, som jeg havde med. Når der var de her kæmpe store arrangementer, så delte man tit op, så der var noget for de voksne i det store telt. Kæmpe store telt. Og i andre også meget store telte samlede man så børn i forskellige aldersgrupper, hvor der var sang og leg og konkurrencer og historier og hvad der nu ellers var. Og så var der derudover, og det der inklusion kommer ind i, der var noget, der hed børneværkstedet og juniorzonen. Og de to steder, det var stilleværksteder. Der var næsten en til en af voksne. Og børnene, de havde sådan fire muligheder i det ene værksted, de kunne vælge imellem. De kunne lave noget med træ, eller noget med Lego, eller noget med tegn og mal, eller hvad det nu er. Og det var det samme hele ugen. De kunne vælge de der fire værksteder, eller selv finde på noget, sammen med de voksne. Spille nogle spil eller sådan noget. Det fede i den her inklusion, det var, at børnene ikke blev puttet i en kasse. Du skulle ikke ved tilmelding sige, mit barn har autisme, han skal i børnezonen der, eller børneværkstedet derovre. Du skulle heller ikke sige, mit søn, han klarer den helt fint, han skal være hos dem der hele ugen. Man kunne simpelthen tilmelde sit barn begge steder, og så kunne barnet selv vælge. Og i hvert fald min søn, og jeg tror mange andre børn også, har det sådan, at der både er den der trang til at være sammen med kammeraterne, være sammen med alle sammen og vise, at man kan godt. Men der er også den der afmagt, som pludselig rammer. Nu kan jeg ikke mere. Og den her ordning betød faktisk, at de her børn, som havde særlige vanskeligheder, og også helt almindelige børn, som bare havde fået stress nok af at være sammen med så mange mennesker, de kunne starte for eksempel over det store telt med fuld musik, og alt var med fuld knald på, både lydmæssigt og sansemæssigt. Og når de så kunne mærke, nu er det her ikke rigtig godt længere, Så krydsede de sig lige ud, og så gik de ned i børneværkstedet eller juniorzonen, som var på de to forskellige aldersgrupper der. Og så var de der. Og hvis de så igen tænkte, okay, nu er jeg klar igen. Nu kan jeg godt lige gå ned og være sammen med de der konkurrencer, de laver. Det er helt vildt ulækkert, men det er helt vildt sjovt. Så gik de tilbage igen. Og jeg fik bare sådan en drøm om, at man kunne gøre sådan noget i skolen. At man kunne høre til en klasse. Og er der nogle timer, hvor man ved, at de timer kan jeg ikke i min klasse? Eller er der nogle dage, hvor man tænker, at i dag der startede dagen med et panikangstanfald? Eller sådan nogle ting. Så i dag skal jeg i et stilleværksted. Tænk hvis, at man kunne få et samarbejde op og køre på en skole, hvor at børnene i højere grad er inkluderet på deres egne præmisser. Fordi meget tit synes jeg jo, at inklusion er absolut på lærernes og skolens systemers præmisser. Det er jo ikke nødvendigvis på børnenes. Du skal vælge, om du hører til i specialklassen, eller om du hører til i normalklassen. Hører du til i normalklassen, kan du muligvis få en voksen til at kigge ind nogle timer om ugen, men det vil du ikke være sikker på. Fordi hvis du er på en almindelig skole i hvert fald. Men jeg vil bare lige dele det her med jer. Vi havde en fantastisk lejr, og min søn på 11, han var lidt det ene sted og lidt det andet sted. Og følte faktisk, at han hørte med begge steder. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vores børn har en følelse af, at de hører til. Fordi jeg tror, mange inkluderede børn har den her klare overbevisning om, at jeg hører ikke til. Jeg er på tålt ophold. De holder mig ud. Men jeg hører ikke til her. Jeg er ikke fuldt accepteret her. Jeg er ikke rigtig inkluderet. Jeg hører ikke rigtig med. Og jeg tror, det er vildt dårligt for ens selvværd, at være i et sted 5-7 timer om dagen, hvor man føler, at jeg hører ikke rigtigt til. De tåler mig, de holder mig ud, de prøver at hjælpe mig. Men jeg er ikke det helt rigtige sted. Så det vil jeg bare dele med jer. Og jeg håber, der er skolelærer og skoleledere, der lytter, som på en eller anden måde kan få et lille lys og sige, hey, måske kunne vi godt gøre noget af det der. Jeg ved, mange skoler prøver. Jeg ved også, at mange skoler giver op på det her med at have sådan en stillezone eller relax sted, eller hvad det nu kan være.
Men jeg vil lige dele tankerne med jer, for vi havde en helt fantastisk uge, og det er ikke nogen selvfølge, når man er sammen med et sted mellem 4.000 og 6.000 andre mennesker.